Så er det blevet tid til at få en gang kylling, og det her, det er kylling overlov. Den får lidt salt her på begge sider. Ligesom i gamle dage, når vi lavede den her bayonne-skinke, så lavede man sådan en lille ting på den med sennep. Så skal den have lidt brun farin. Den tænker, den kan vi godt tage op igen. Og give en lille smule appetit. Så røger vi det her godt ud. Og så gør vi sådan her. Kører den henover her. Så gør den. Så laver vi simpelthen grøntsager på to måder her. Og det kan vi jo masser af tid. Et knust hvidløg. Bare lige for at give lidt smag. Sådan der. Og så kan man lige plukke det her stil. Jeg elsker broccoli. Så laver vi lige sådan nogle små, fine, hyggelige bånd her. Så har vi lidt fra appelsinen før. Og lidt citron. Og så kan det jo stå og marinere, mens man venter på sin kylling. Og så er det her, det er en gnocchi. Jeg elsker det. Det er en, sådan en halv pasta, halv kartoffel. Masser af kulhydrater i. Så her har vi verdens lækreste glaseret kyllingoverlår med stegte broccoli og rødfrugter. Velbekomme.